Nuller mig. Muller du? Hvad laver katten? Ja. Hvad siger du? Hvad siger du til mig? Jeg har altså ikke fundet op nysæske. Er du underlig i dag? Har du en mystisk dag? Er du underlig? Hej Lulu. Lulu. Ja. Ja. Jeg tror ikke, det Nuller hende nok skal. Lulu, du har jo fået en Lulu. Ja, rigtig. Ja, Lulu. Ikke noget. Ikke en kloler.